så kan I så gøre det her. Og så skal I lige være lidt tålmodige, og så kan I mærke, så strammer det, så slapper det af. Og det er jo sådan, at man bliver sat, så ryger vi op som fod og boller op, og så bygger vi på det. 5, 6, 7 gange. Jo over ud af jo flere gange bygger vi på det. Er du klar? Ja. Og det gælder også de andre. Det er nu, I har chancen for det. Det er ikke i morgen. Jeg tror, det er simpelthen, at jeg synes bare, han Bakker lige i hovedet af det. Ja.